hej då. Jeg skulle ikke lige på det, det skulle ikke hej lige, jeg skulle hej då. Nu ser du min hej lige, så skal det på hej då. Ikke? Herovre. Jep. Hvad fanden jeg skal se? Ops på. Det ligger ikke at bo der, der skal en penge, der ligger med samme værtshus, og der køber jeg en. Så må jeg gå 150 milliarder kilometer om dagen. Jamen der bor jeg, der skal en penge, der ligger med samme værtshus, der skal jeg købe en. I dag hvor den ligger derude i Vestbyen, så skulle jeg i Østbyen for at få det efter penge, og så... det er fandme været gået med en jumbo, det er sendt på en 800 milliarder kilometer i sekundet, eller sådan noget. Bare for noget kan du rundt på en dag. Ja. Jeg skulle lige have en kok, eller hvad? Det er okay. Jamen, så gør jeg nok det. Jeg sagde hver gang. Nu vil jeg sige, hej då. Hvis I skulle ikke hej, jeg skulle ikke sige, for jeg siger, hej då. Hej då.